Thomas Christensen. Der er det her Bas Kim, Hans Henrik Andreasen er central. Det er Usa, der er også selv. Stor mulighed, og der er mål til OB. Eminens Rasmus Falk aktion. Han står om noget for hurtighed for det uforudsigelige, og det ser vi også her igen. Spiller en smart 1-2. Ottesen bagerst i feltet. Lidt tilfældigt bliver det her, Thomas Christensen. Det er stor mulighed til OB, eller FC København. Kæmpe mulighed igen her, Mads. Toppel godt reddet inde på stregen, og stor mulighed, og så stor, det står 1-1. Thomas Christensen er målscoren, og det var altså... Undskyld, Sylvi. Ja, Sylvi Ottesen selvfølgelig, der er målscoren. Det var det, det ikke lignede. En farlig situation. Det gør det her til gengæld, Otaka. Efter en stor fejl af Sylvi Ottesen, han skal den over til hans venstreben, og det gør han også. Det er en afslutning, og ganske, ganske tæt på OB's anden scoring. Rasmus Falk lige ved at jogge den der i netmaskerne. Og godt overblik for Lars Jakobsen med. Han har meget plads. Christiansen på vej derud, men kan lægge den her godt ind i hovedet på Santin, og det er fremragende hovedstød, det der. Og en lige så eksemplarisk redning af Mads Toppel i målet. FC København, hjørnespark forlænget, den kender vi, og der kender vi også Santin på bagerste stolpe. 2-1 til FC København efter en klassisk FCK-scoring. Jesper, det plejer at være dig på forreste. Ja, netop så klassisk. Det er noget, FC København, jamen, de har trænet igennem mange år. En døje venstrebenet til Santin, der vender drejer. Der er plads længere herude, hvis han får den ud. Han kommer godt igennem, afslutter og scorer. Fremragende mål. Santin igen på måltavlen, og det her, det er ene og alene hans fortjeneste. Fremragende scoring.